Holstens hus, huber farver, holdt vej. Det blev bygget i 1984. Hey, går med og hans kun, på det sted, de havde slidt og slæbt. Det var det bedste i verden, de to, at de kunne finde. Men mig er jeg død, kun kom på plejehjem i by, så børn, de skulle have solgt. Men der er ingen, der vil bo i Røstens hus, lang, lang du i forhold. Hus, det blev købt af i penge med fra Aalborg. Hey, laver det om til bordel. Hey, sagde, det var det eneste, der kunne tyre rundt, lang, lang nu i forhold. Lys i vejret, det kan sættes fra mark og vej. Det er det eneste lysregulering her på egen. De styrer lystige med fra by og lag, der er tyret helt ud på farvehulvej. Komt helt ud til Fagerhult. Der er piger fra Thailand, Indonesien og Nigeria. De passer det job, og de tår i tøn, og så siler om de næsten kun er bøn. En mø for en vandrer her i vores lag. De sutter på lappen og plejer at være kriminel. Men piger nu i forhold, ja, dem vil have stødt. Det gør ved torsdag aften mellem 10 og 12. Yo.